Velkommen til. Tak. Du hedder Saki. Du er jødisk studerende. Var i hvert fald studerende. Fordi nu har du tænkt dig at droppe ud af dine studier på RUC, fordi du efter den seneste tids hændelser på campus ikke længere kan føle dig tryg. Er det korrekt? Det er vel korrekt. Og så er der også lige den ene detalje, at du ikke vil fremgå med dit fulde navn. Hvordan kan det være? Fordi jeg er bange for dem, som råber efter døden på min familie på Roskilde Universitet, også vil mig og min familie det ondt. Okay. Lad os lige prøve at sætte scenen op for den dag, du tog beslutning om at droppe ud af RUC. Du står af toget på 3 kroner station, går jeg ud fra, og så går du mod universitetet og ankommer til RUC. Det er tirsdag den 29. oktober. Hvad ser du? Jeg ser en masse trekanter, som jeg senere hen finder ud af er sat i den her sammenhæng med Hamas, terrororganisationen. Jeg ser flere steder, hvor der står zionister, hvor du er bange. Jeg ser flere steder. Jeg ser også et sted, hvor der står fuck your liberalism, intifada now. Og som liberal tænkte jeg, hvorfor står der det? Hvad er det imod den her liberale mennesker? Det er det, jeg møder. Jeg møder en masse, det er for mig, som virker som antisionisme og som antisemitisme også. Og hvor er det præcis, det står henne? Det står på væggene flere steder. Altså det står igennem hele den indgang. Jeg skal fra den ene side af den her campus over på den anden side af campus. Og jeg møder flere forskellige den her graffiti, hvor der står, jeg ikke er velkommen. Så der er simpelthen skrevet på murene med graffiti truende budskaber. Du snakker om den her Hamas-trekant. Hvad betyder den? Det ved jeg virkelig ikke. Jeg ved, at den bliver sat i den her sympati med Hamas. Alright. Jeg møder også den her budskaber, hvor de hylder en særleder for eksempel. Jeg har Sinwar, som har stået for den største massakre på jøder siden 2. verdenskrig. Og det synes jeg allerede i sig selv sådan noget helt grotesk. Jeg tænkte, hvad for sted er det, jeg går på? Hvorfor er det, jeg overhovedet går her? Ja, og jeg har jo set nogle af de billeder, der er blevet taget af det her spraymaling, der er på væggene, med de her budskaber, som du taler om. Og som du selv kommer ind på, så er der jo et budskab, hvor der står Rest in power, Yahya Sinwar, long live the resistance, altså på dansk, hvil ved magten, Yahya Sinwar, som er Hamas leder indtil for nyligt, altså indtil han blev slået ihjel her for nyligt. Længe leve modstandskampen. Hvordan får det dig til at føle, at de hylder en nu afdød terrorleder, og at de samtidig kalder det en modstandskamp og ikke et terrorangreb? Jeg synes, at det, de kalder en modstandskamp, er en kæmpe underdrivelse. Fordi hvis de kalder det en modstandskamp, så er jeg slet ikke bange for, hvad de rent faktisk vil kalde terrorhandling. Altså hvis de kalder den modstandskamp, hvor de har dræbt så mange den her jøder, så mange mennesker, som jeg har hørt om, som jeg kender relativt, kender familiemedlemmer på. Jeg var i synagogen for eksempel, og der hørte jeg den her søsteren til den her terror, til ham, som stadig har fanget danskeren, den danske israelske gut, der stadig er fanget i Israel, i Gaza. Hende mødte jeg, og de kalder den her resistance, synes jeg var helt grotesk. Der er også skrevet Zionists should be scared, eller på dansk, zionister skal føle sig bange. Hvordan får det dig til at føle? I den måde, de bruger den her zionisme på, så virker det bare som, at de bruger zionister som et eller andet den her dække for den her antisemitisme, som de siger antizionisme. Så mener de egentlig bare, den her jøder bør være bange for at være på RUC. Og det er jo også det budskab, jeg fanger. Altså, jeg er bange for at være på RUC, altså når der er sådan nogle budskaber til terrorledere. Jeg forstår godt, at det må føles utrolig ubehageligt for dig at se et budskab, som zionister skal føle frygt eller skal være bange. Der er også et andet budskab, de skriver, hvor de skriver død over zionismen. Altså hvor de ikke taler om den konkrete zionist, men om zionismen som idé, eller som isme, eller som ideologi. Er det ikke okay at kritisere, hvis vi nu isolerer
det der med, at det er blevet gjort som hærværk. Er det så ikke okay at ønske død over en ideologi, på samme måde som kommunister ønsker død over kapitalismen? Jeg synes, man kan mene, hvad man har lyst til, og det selvfølgelig skal de have velkommen til at gøre det. Men at lave ulovligt hærværk, hvor det står, og hvor de også bruger ord som død til zionismen, altså, og de bruger ord som, at zionister burde være bange, så er det sådan en hadfuld retorik, at jeg er bange for, hvad der egentlig gemmer sig bag i det. Hvad er det, du forestiller dig, der kunne gemme sig bag det? At det egentlig bare er, at de gerne vil udstille den her Israel for ikke bare at være Israel, men for at være en jødisk stat. Ikke fordi, at de har måske undertrykt nogle mennesker, men bare fordi, at de er jøder. Og det er i hvert fald min opfattelse, at det ikke er en dybere sag, men det egentlig bare er, at de ikke kan lide den her jøder. Der er også et budskab, jeg har set, hvor der står Intifada now, og mange vil jo påstå, at det er blevet skrevet af den organisation, der hedder RUK Intifada, som jo nu findes ude på RUK. Og Intifada er jo et udtryk for et oprør som sådan. Altså, der er nogle mennesker her, som også føler sig uretfærdigt behandlet på en eller anden måde, eller de føler, at der foregår noget urimeligt ude i verden, og de kalder på oprør på et universitet. Er det ikke i orden at kalde på oprør? Jeg synes, det er den her ikke voldeligt oprør. Jeg synes, man godt kan have kaldt efter, at den har skabt en dialog om, at den har gør en forskel. Og den har kaldt efter et voldeligt oprør, som Intifada har været, synes jeg er sådan helt forfærdeligt. Og en hadfuld retorik, og noget, som blandt andet gør mig utryg, når man kommer med sådan en hadfuld retorik. Og mennesker, som jeg kender, og mennesker som familie, og mennesker, som er mine venner. I dag er det jo bare mig og Saiki, der laver interview her i 2 stole i et studie. Men jeg havde egentlig håbet på, at der også skulle have været en 3. stol. Her havde jeg forestillet mig, at rektor på RUK, Hanne Leth Andersen, skulle have siddet. Men det gør hun jo ikke. Jeg har forsøgt at ringe til hende. Her fik jeg så hendes personlige assistent i røret, som så viderestillede mig til pressechefen på RUK, som så bad mig skrive en mail, hvor jeg forklarede Saikis situation og inviterede hende til netop det her interview. Derefter modtog jeg så en mail om, at rektor på RUK ikke havde mulighed for at deltage, men til gengæld har jeg modtaget et svar fra universitetsdirektøren på RUK. Et svar, som vi tager et kig på senere. Men inden vi går videre, skylder jeg nu alligevel seerne og lytterne at fortælle, at jeg efter rektors afslag på det her interview ringede til rektors personlige assistent og pressechefen på RUK en gang til, simpelthen for at høre, om rektor ville lave interview på et andet tidspunkt. Jeg fortalte dem, at vi kunne lave interviewet alle dage fra nu af og til solen brænder ud, og på hvilket som helst tidspunkt. Men det kunne rektor heller ikke. Saiki, du har også oplevet nogle Palæstina-demonstrationer på campus, hvor stemningen ifølge dig selv har været meget uhyggelig og utryg. Dem vil jeg gerne have, at du forklarer om senere. Men inden det kunne jeg godt tænke mig, at vi lige lavede et lille baggrundstjek på dig, sådan så seerne og lytterne forstår sig på, hvem du er som person. For det eneste, vi ved om dig lige nu, det er, at du hedder Saiki, og du er jødisk, og du har valgt at stoppe dine studier på RUK, fordi du har følt dig utryg over den seneste tids hændelser derude. Men meget mere ved vi faktisk ikke om dig. Hvor gammel er du? Jeg er 20 år gammel. Du er 20 år gammel. Hvad læste du ude på RUK? Jeg læste samfundsvidenskabelig bachelor, hvor jeg tænkte mig at supplere med noget økonomi. Og hvor langt var du med dine studier, indtil du simpelthen blev nødt til at sige stop nu? Jeg var gået første semester, og derfor havde jeg muligheden for at sige stop. Men rigtig mange af mine andre medstuderende har ikke muligheden. Jeg lovede dig jo før, at du også ville få anledning til at forklare om demonstrationerne på campus, som ifølge dig selv har været utryghedsskabende. Det får du så mulighed for nu. Mm-hmm. Hvad vil du spørge om? Jeg vil gerne høre det med dine egne ord. Altså, hvad er det, der har gjort dig utryg? Hvad er det i de her demonstrationer, der har været utryghedsskabende og grænseoverskridende for dig? Jeg synes, det er grænseoverskridende. Første gang, at jeg har oplevet en af deres demonstrationer på campus, hvor jeg sidder til en forelæsning og hører om, hvordan man udøver magt, hvordan man
når rent faktisk samfundet har forskellige magter, og hvordan politikere har magt, og hvordan samfundet kan have magt, og hvordan der kan være indirekte magt. Altså alle mulige forskellige ting, som jeg synes er virkelig interessante. Og så pludselig bliver det afbrudt. Det bliver afbrudt af, at nogen kommer og tager det fra mig, som jeg egentlig kom fra skolen for at lære. Og det var, hvordan verden fungerer. Men det får jeg ikke lov til. Jeg får lov til at høre omkring død og ødelæggelse. Jeg får lov til at høre From the River to the Sea, så højt som muligt, sådan som min sæde ryster, så væggene ryster, sådan så jeg bliver til min halskæde, hvor der er en djævelstjerne af, fordi jeg er bange for, at de kommer efter mig. Så de står ude foran forelæsningssalen og råber og synger og slår på tromme, eller hvad? Lige præcis. Og at en ting, det forstyrrer undervisningen, det stopper undervisningen, vores lærer kunne ikke rent faktisk undervise. Han blev til at sige, stop, vi kan ikke snakke sammen, vi kan ikke have en dialog, fordi at de råber så højt efter med alle deres budskaber. Jeg bider mærke i, at du siger det her med, at du tager din Davidsstjerne af. Hvad er det, du er bange for, at de gør, hvis de kommer ind og ser, at der sidder en studerende med en Davidsstjerne? At jeg skal forsvare, at jeg er jøde. Jeg skal forsvare, at jeg er israeler. Jeg skal forsvare, at jeg bare er mig. At jeg skal være bange for at bare være mig. At jeg skal pludselig tage stilling til noget, som jeg ikke... Jeg kom ikke for, at jeg skulle tage stilling til, hvorvidt min identitet rent faktisk skal passe ind i deres format af, hvem jeg er. Jeg kom egentlig bare for at lære noget. Og derfor tog jeg den af, fordi jeg var bange for, at hvis de så det, en ting, at jeg skulle tage stilling til noget, som jeg ikke har lyst til at tage stilling til, og jeg skulle blive presset til at sige noget, som jeg ikke har lyst til at sige. Hvad med sådan rent fysisk? Altså har du mærket en trussel på den måde? Altså har du været bange for, at nogen vil komme efter dig og gøre dig fysisk ondt? Nej, for jeg har gemt min identitet sådan rimelig meget. Jeg prøver at lade være med at sige, at jeg er israeler. Jeg prøver at lade være med at sige, at jeg er jøde. Når folk har spurgt mig, hvor navnet Saki kommer fra, så siger jeg ofte, at det kommer fra Tyrkiet, fordi at det er mere acceptabelt at være tyrker, end det er at være israeler. Ude på RUC. Er der en specifik episode eller et specifikt tilråb for de her demonstranter, som du husker som særligt grænseoverskridende? From the River to the Sea, synes jeg allerede i sig selv er den her grotesk. I det, at de ikke engang ved, hvad for en flod og hvilket hav, der de råber til. Altså, de råber bare et eller andet, som de ikke ved, hvad det betyder. De råber efter en intifada, blandt andet, som de heller ikke ved historisk, hvad det betyder. Det betyder, at den har betydet, at rigtig mange jøder er døde, rigtig mange israeler er døde, altså menneskeliv er fortabt i terrorhandlinger. Uskyldige mennesker er blevet dræbt på diskoteker. Uskyldige mennesker bare generelt bliver dræbt, og det siger de og råber højt efter, og det synes jeg er vildt. Nu befinder vi os også på et universitet, altså hvor der er en ret høj grad af tankefrihed og ytringsfrihed og sådan nogle ting. Har de studerende ikke ret til at demonstrere? Jo, de har så meget ret til at demonstrere, men de skal ikke stoppe min undervisning. Jeg kommer ikke for at høre på deres demonstration. Hvis jeg kommer for at høre på deres demonstration, så vil jeg ikke have mødt op. Hvis jeg kom for at høre på deres demonstration, så vil jeg bare blive væk. Jeg kom for at lære noget, og det er også det, jeg fortsat gerne vil komme på danske universiteter for. Og det er også derfor, jeg står op, fordi jeg synes, at det er forrygt, at jeg ikke får lov til at komme på universiteterne og rent faktisk lære det, jeg gerne vil lære. Saki, nu har jeg gennem interviewet stillet dig en række spørgsmål. Først og fremmest for at forsøge at finde ud af, hvem du er, men måske allervigtigst for at finde ud af, hvorfor det helt præcist er, du dropper ud. Og jeg har jo ligesom derhjemmefra formuleret nogle spørgsmål, som jeg tænkte, at lytterne derude kunne finde interessante, men måske der mere. Så derfor får du nu muligheden for at fortælle hele din historie, altså fra du starter på RUC, til konflikten blusser op, og så til, at du vælger nu at droppe ud. Så er der fri leg. Da jeg startede på RUC, så når jeg startede med den tro på, at alle kunne få lov til at være, hvem de har lyst til at være på RUC. Altså jeg har hørt flere mennesker, som har været på RUC, snakke om, at den her mangfoldigheden er så stor på RUC, at alle bare er velkomne, og der er plads til diskussion, og der er plads til at rent faktisk skulle snakke. Og den grund til, at jeg så stopper, det er, at jeg finder ud af, at det er en kæmpe løgn.
Der står, at dialog er for fascister på væggene. Der står, at man skal lave en voldelig revolution, og når jeg så rent faktisk kommer, og nævner jeg ikke, at jeg er altid enig med de budskaber, som nogle af dem har, og nogle af dem mener, så den her bliver modtaget af, at jeg er den ekstreme. Altså også når de kommer med nogle ekstreme den her budskaber. Og det synes jeg, der er ikke plads til at være mig, der er ikke plads til at være mangfoldig på RUC, og det er også derfor, at jeg stopper. Der er ikke plads til at være andet, end hvad flertallet er. Hvordan har du det med, at det jo er dig, der vælger at sige, nu må jeg stoppe, mens dem, der skriver budskaberne, måske ikke får lov til at fortsætte? Jeg synes, det er forrygt. Jeg føler, at jeg kan lide at bruge ordet sådan at være et offer, men på en eller anden måde, så er jeg vel det, fordi at jeg er et offer for, at jeg ikke kan få lov til at være mig selv. Jeg er et offer for, at jeg ikke kan få lov til at studere, som planen var. Og jeg er et offer for, at jeg skal opgive mine drømme om at gå på RUC. Som jeg fik sagt tidligere i interviewet, så har vi jo fået en skriftlig tilbagemelding fra RUCs universitetsdirektør Henrik Zobbe. Den tilbagemelding kunne jeg godt tænke mig at læse op nu fra et talepapir, jeg har med. Og så vil jeg gerne have, at vi sammen forholder os til den. Så det gør jeg nu. Henrik Zobbe, han skriver sådan her. Jeg er meget ked af at høre, at en jødisk studerende vælger at stoppe på universitetet. Vi har stort fokus på at skabe gode og trygge rammer for vores studerende, og det er trist, at konflikten i Mellemøsten er med til at skabe splittelse og utryghed. Vi overvejer hele tiden, om der er noget, vi kan gøre bedre, men det er vanskeligt at dæmme op for hærværk og graffiti, som den, der har været på vores bygninger i sidste uge. Vi politianmelder naturligvis sådan nogle ting, men det er klart, at det ikke er rart at møde sådan nogle budskaber som studerende. Vi tager skarp afstand fra budskaberne, og det vil få konsekvenser for gerningspersonerne, hvis det viser sig at være studerende på universitetet. Samtidig er det vigtigt, at demonstrationer og happenings på campus ikke forstyrrer andre studerende eller skaber utryghed. Det er også et stort fokusområde for ledelsen, men vi skal huske på, at også studerende har ytringsfrihed. Alle har et ansvar for, at samtalen og debatten foregår på en respektfuld og saglig måde. Sådan skriver universitetsdirektør på RUC, Henrik Zobbe. I det her, det synes jeg, vi skal dykke lidt ned i materien. Og jeg har ligesom bidt mærke i 3 ting, jeg synes, der er særligt interessante, som jeg vil bede dig om at forholde dig til. Det første, det er, at Henrik Zobbe siger, vi har stort fokus på at skabe gode og trygge rammer for vores studerende. Kan du tage den seneste uges hændelser i betragtning ude på RUC, genkende et billede af, at RUC har skabt fokus på at skabe gode og trygge rammer for de studerende? Nej, det har jeg ikke. Og også demonstrationerne er der rigtig mange, som ikke er studerende, der kommer på universitetet, og de kan jo bare gå bananas, for de skal ikke være bange for bortvisning, de skal ikke være bange for noget. Men der folk komme ind, som bare kan tillade sig at gøre, hvad de har lyst til, viser allerede, at der ikke er trygge rammer. For jeg er ikke så meget bange for dem, der er studerende på RUC. Jeg er mere bange for, at de mennesker, som ikke er studerende på RUC, men også kommer til demonstrationerne, gerne vil med det ondt. For de har ikke så meget at miste. Og apropos det her med bortvisninger, så taler Henrik Zobbe jo også om konsekvenser. Han skriver, det vil få konsekvenser for gerningspersonerne, hvis det viser sig at være studerende på universitetet. Kender du til nogle konsekvenser, det har haft for nogen overhovedet ude på RUC indtil videre? Nej, ikke andet end løftet pegefinger. Hans første meddelelse ud, da han skrev, at de tager afstand fra det. Det sørger egentlig bare som en løftet pegefinger i forhold til, at den mail udtrykte han også, at når folk har kontaktet ham, eller flere mennesker har kontaktet ham, både ansatte og elever, og sagt, at de var utrygge. Og så synes jeg, at den løftede pegefinger at sige, at de tager afstand fra det, ikke er nok. Så det kunne man måske sige var en slags kollektiv løftet pegefinger til alle. Men har du set eksempler på mere sådan målrettede konsekvenser for enkelte individer? Nej, ikke hvad jeg har hørt, og det er også det, jeg mangler. Og også det, rigtig mine venner siger, at de mangler, det er, at der rent faktisk er nogle mennesker, som rent faktisk, vi ser tager konsekvensen af deres handlinger. Og det er der ikke.
Der vil jo givetvis både være folk, der laver de her ting ude på RUC, som er indskrevet som studerende, og så vil der nok også være nogen, der ikke er. Det er ikke til at sige. Men hvis vi alligevel forsøger at dele dem op i 2 grupper, hvilke konsekvenser håber du så, at det vil have for gruppen, der ikke er studerende? At de får lov til at komme på universitetet. Jeg kan ikke rigtig forestille mig, at universitetet skal være den her bemandet af alle mulige mennesker, som ikke har noget med universitetet at gøre. Altså, universitetet er for elever og undervisere til at rent faktisk kunne lære noget, og det er ikke for, at folk skal komme som en eller anden omvandrende rockband og demonstrere. For det er ikke det, de danske universiteter skal være. Det skal ikke være en plads for at de kan råbe alle mulige sindssyge ting. Fordi at det kan man gøre på Rådhuspladsen, det kan man gøre her på Nørrebro, det skal man ikke gøre på RUC, og det skal man ikke gøre på andre danske universiteter. Og hvad så med de studerende, der givetvis er indskrevet på RUC? Hvilke konsekvenser synes du, det skal have for dem? Hvis de har rent faktisk kommet med sådan en hadfuld retorik, hvor de har ønsket død på andre mennesker, og gør folk utrygge, hvor de er maskeret, så synes jeg, at de nok skal bortvises. Altså, i langt de største tilfælde. Og hvad nu, hvis RUC ikke ved, hvem de her mennesker er? Hvordan skal de så gå bortvises? Så skal de finde ud af, hvem de er. Altså, de skal komme i dialog med nogle af dem, og så skal de prøve at finde ud af det. Hvis man ikke ved, hvem der har dræbt en person, så finder man ud af det. Og det samme skal man finde ud af her. Hvem er det, der spreder had? Hvem er det, der spreder trusler? Og hvem er det, der gør folk utrygge? Og hvis du skulle give RUC et godt råd til, hvordan de bedst finder ud af det, hvad skulle de så gøre? Altså, de ved nok godt, hvem der står for RUC Intifada. Der er jo nogen, som låner lokalerne. Nogle af dem, der booker lokalerne til at holde deres møder. Dem kan de allerede tage fat i. Dem ved de godt, hvem er. Okay, så der er folk i RUC Intifada, der har booket lokaler i eget navn ude på RUC? Jeg ved ikke, om det er eget navn, men det er i hvert fald det er jo dem, der er hovedpersonerne for RUC Intifada. Der er jo en eller anden person, som må stå for RUC Intifada. Altså, det er jo ikke bare sådan en eller anden person, man ikke kender, som bare skriver til rektor eller til administrationen og beder om lokalerne. Der må være en eller anden person, de kan komme i kontakt med. Universitetsdirektør Henrik Soppe, han skriver også noget andet, jeg synes er meget interessant. Og han skriver, vi skal huske på, at de studerende også har ytringsfrihed. Det synes jeg jo er interessant at tale om. Altså, hvor grænsen går for den der ytringsfrihed, når det kommer til budskaber som dem, der er skrevet ude på RUC. Så har universitetet måske ikke også en pointe her? Altså, at det er klart, man skal ikke kunne lave hærværk og sådan noget, men en demonstration, hvor der ikke kommer nogen til skade, har man ikke som studerende ytringsfrihed? Altså, jeg synes, den her grænsen går til der, hvor lovgivningen også går til, og det er indtil man begynder at true folk. Indtil man begynder at true folk med at sige, at de skal være bange for at være noget, de egentlig bare bestemmer sig for at være, og det er zionister, og noget, som også for at være bange for noget, som de bare er født med. Og for eksempel, jeg er født som israeler, det kan jeg ikke gøre noget ved. Og jeg er også født som jøde, det kan jeg ikke gøre noget ved. Og den grund skal jeg være bange, og det i sig selv er jo super truende, og det er også, altså sådan, ude for ytringsfrihedens rammer, at det er også ulovligt. Saki, personligt er jeg virkelig ked af din situation, men jeg er alligevel glad for, at du er kommet herind til mig i dag, for at tale om din historie ude på RUC. Så det skal du have tusind tak for. Det er så lidt. Så hørligt. Nu har Saki forladt studiet, og det betyder jo, foruden at jeg sidder her helt mutters alene, også at der er en fri stol. En stol, som rektor på RUC, Hanne Leth Andersen, måske en dag får lyst til at sætte sig i. Invitationen er i hvert fald hermed givet.